Hej, det er Lone. Hej Lone. Vidste du godt, at når du smider et cigaretskod i naturen, tager det op til 4 år, før den er nedbrudt igen? Derudover koster det også kommunen 2 kroner per cigaretskod at fjerne det. Nå, Ja, og hvis du vil vide mere om henkastet affald, kan du se med i vores video her, for at lære om, hvad for nogle konsekvenser det blandt andet kan skabe.